Welcome to the DanishTube podcast. If you would like to get more out of your podcast experience with show notes and follow along, you can get them over on Patreon. You will automatically join our book club, live chat server and get access to weekly slang updates and exercises, as well as DanishTube merchandise such as stickers, cups and t-shirts for your loyalty. Alternatively, you can subscribe within the Apple Podcast app or by visiting DanishTube.com/DanishTube podcast to get access to all bonus episodes. At the very least, please leave us a review wherever you can. It will help others find us and let them know you find our podcast useful. Let's get into today's episode. At rejse til et andet land, det er en ting. Selv en hyggelig ferie kræver mod. Det kræver, at man tager chancer. At man er åben for en hel række situationer. Det kræver, at man accepterer sårbarheden, som unægteligt følger med på en rejse. Traveling to another place, it is one thing. It requires bravery. It requires you to take chances. It requires that you are open for situations. It requires you can accept your vulnerability that is undeniably there when you travel. Men hvad kræver det så at flytte til et andet sted? So what does it require to move to another place? Ja, kræver det så dobbelt så meget mod? Do you need double the amount of bravery? Er det kun et særligt type menneske, som har styrker nok til at gennemføre sådan en idé, eller kan alle gøre det? Can everyone do it, or is it only a certain kind of person who can? Og hvis ja, hvad er nogle af de største udfordringer, man oplever under sådan en livsforandring? What are some of the biggest challenges you experience with such a life change? Hej DanishTuber, og velkommen til episode nummer 62, episode 62. Mit navn er Liam, og jeg har faktisk selv erfaring med dagens emne, som skal handle om at være expat. Eller var det udlænding? Nå ja, det var det med at være verdensrejsende. Er der en forskel? Lad os se, om vi kan få opklaret nogle af disse spørgsmål sammen. Naturligvis skal vi have lidt hjælp til det. Og hvem bedre end dig, Brooke Fuzzy, hvem lige er rejst og flyttet til et andet land? Brooke, you just traveled and moved to another country. Hvordan går det? Hvordan går det hele i Danmark? Hey DanishTuber, what's up? Do you have your phone in your pocket? Take it out, I'm on the screen. Listen, I'm reaching out to you because in July I'm going to be traveling. I'm going to England and I'm going to be going to Denmark. I'm going to make it happen no matter what. But I could really use your help. So if you go into the description of this video, you will see a link to Fundly. I'm raising funds. Just go to the link and you will be able to read everything you need to know about why and how to donate. I hear all the time about how people are enjoying my work, my podcast and my videos. And if you enjoy the podcast, this is one way that you can support me. Otherwise, you can go over to Patreon, become a patron, where you also get Danish rewards back for your money, such as book club membership, Discord membership, DanishTube merchandise, slang, exercises, live streams, like a ton of stuff. If you prefer, you can make one-time donations via PayPal. You can buy me a coffee on Buy Me a Coffee. And otherwise, you can just, enjoy the free stuff here and, I don't know, keep it real or something. My dog is kicking a lot of stuff over there. Anyway, I tried to make this short and simple. Help me out if you can. If not, no problem. Vi ses! Hey Liam. Jeg synes, det går rigtig godt i Danmark. Tak. Det er godt at høre. Det er jeg glad for at høre. Har du opdaget nogle tydelige forskelle i Danmark sammenlignet med at bo i USA? Any clear differences when you compare to your life back home? Ja, selvfølgelig. Så Danmark er ikke så forskellig fra USA, men jeg kan mærke mange små ting. Det er forskel mellem de to lande. Så generelt føler jeg, som samfundet er lidt mere afslappet generelt i forhold til USA. Jeg tænker lidt på skolen. Der er meget mere tryk på at lege.
Okay. Måske fokus på at lege. Mm-hmm. Men i USA, fra Man skal bare lære, I skal ikke lege, I skal bare holde kæft og lære noget. At man er ung, skal man have eksamen og lecture, og det virker som om børnene leger hele dagen. Jeg kan altid høre børnenes skammer. Men ja, det er meget mere tillid, tror jeg, i samfundet. Og det var svært at komme ned fra USA, fordi vi tror ikke på hinanden så meget i USA, hvis det giver mening. Så for eksempel i Danmark, når jeg svømmer om morgenen på stranden, folk bare sætter deres ting ned og svømme i vandet, og det er ikke, det bekymrer sig ikke over, hvis man skal hvis en skal stjæle deres ting. Og i USA tror jeg, folk altid skal gemme deres ting, og skal tænke på, hvad skal jeg gøre med mine ting. Så det tager lidt tid for at have tillid i hinanden, men jeg kan føle, det føles så godt at slappe af om det. Og jeg synes, jeg ved godt, jeg skal stadig blive opmærksom, mens jeg går ud. Men det er altid nogen. Ja, men selv i Danmark. Ja, men generelt det er mere tillid. Og sådan. Ja, og jeg må også sige, det er selvfølgelig mere lykke. Jeg har læst lidt om det, og min veninde har sendt mig en podcast den anden dag om, de siger, at Danmark er den lykkeligste land i verden. Lykkeligste. Og det mest interessante point i podcasten, tror jeg, var det, at hvis en person flytter fra et land, det har ikke så meget lykke. Det tager kun et stort stykke tid for at komme op til det samme niveau som... Sagde du et kort? Ja, et kort stykke tid, for at blive lige så lykke som det nyt land, at du har flyttet til. Det tager kort tid at kunne mærke den følelse af lykke. Kan du gentage det? Selvfølgelig, det tager kun kort tid at kunne mærke den følelse af lykke, som man har. Ja, fordi man bare observe det fra observere fra normalt samtaler og måske. Okay. Så det er interessant. Yeah. So there's some small things that and the biggest thing, I guess, was that it seems more relaxed. The school is more relaxed. You feel like kids seem to play a bit more. It's more focused on playing. And this thing of trusting each other, like going to swim in the morning, putting down your clothes on the beach, and not having to think, some asshole is going to come by and steal my stuff. Which, that is something that is great about Denmark. Like leaving bikes get stolen all the time, but in general, you can be a bit more lax with your stuff. Leave stuff lying around. Jeg har snakket om mange gange før, at min ven i Roskilde ikke låser, når han går ud. Det gør han aldrig. Ja. For eksempel. Så hvis jeg tager til Danmark, så siger han bare til mig, jamen du skal bare tage dig hen til hjem hos mig. Du kan lukke dig selv ind. Det er fuldstændig vildt. Men sød. Og hernede, ligesom du ser i Nordamerika, i Sydamerika, der er nogle eksempler, hvor man går rundt med sin rygsæk foran, i stedet for på ryggen. Det synes jeg er så vildt, at folk skal gøre det. Jeg gør det aldrig, men jeg har set mange, der gør. Ja. Og jeg har boet i byer i USA, men man skal have, hvad kan man sige? Ikke fængsel. Like grates på vinduer. Ja, sådan en grille på en måde. Jeg ved ikke, hvad man kalder det, men det har man også i Argentina. Alle har dem. Ja, præcis. Det er normalt.
Men mens man oplever liv, når man oplever liv uden dem, så er det lidt som om, jeg vidste ikke, at det har påvirket mig, måske på en eller anden måde. Yeah. Man kan bare sove med vinduer åbne, eller hvad som helst, uden at bekymre sig. Yeah. You get used to it, but it's also like something that's in the back of your mind, like an unconscious thing. It becomes like living behind bars. Yeah. You get used to it, of course. Yeah. It's like normal, but it's still there in the back of your head, like when you go out, when you live your life. Og hvordan skal det være normalt? You know, like, hvorfor har vi fundet os i, hvordan har vi fundet os i sådan en situation? Hvordan er det sket? How has it happened? Yeah. Og jeg kan huske første gang, jeg var i Sydamerika, da jeg tog hjem til Danmark, der var det en stor lettelse. Da jeg landede i lufthavnen, det træk jeg vejret, altså jeg pustede luft ud, sådan, hvor er det bare godt at være tilbage, og ikke skal tænke på alle de her ting, ligesom at være i et usikkert land, og bla bla bla. Nu er jeg vendt mig til det, så det er ikke så slemt, som man tror, afhængigt af, hvor man bor. Men ja. Og hvad med det med at få venner? Fordi det er noget, som alle snakker om. Har du fået nogle nye venner? Og hvordan har du fået dem? Alle snakker om, hvor svært det er at få venner i Danmark. Nej, jeg vil ikke sige, at jeg har fået venner, men jeg vil sige, at jeg har nu bekendt, kan man sige. Okay, so you don't have any friends, but you know some people. Yeah, like acquaintances. Så det har været kun 2 måneder, så jeg tror, det tager lidt tid for at... Er det kun 2 måneder? Det virker som om, det har været mange måneder. Nej, 2 måneder. Så, 2 måneder? Wow, okay, fedt. Det tager tid for at blive tættere på hinanden, og at bare gøre ting sammen. Det er bonde sig sammen. Så jeg har mødes i virkeligheden med nogle venner fra DanishTube, Skype Room, og venner, at mine andre venner har introduceret mig for. Men det tager bare tid at blive venner, tror jeg. Ja, selvfølgelig. Så, og jeg kan sige, jeg kan mærke, at på arbejde vil jeg sige det samme med folk, så vi har haft nogle gode samtaler sammen allerede, og jeg kan ikke sige, at vi er nu venner, men jeg kan sige, at vi er på vej måske. Ja, sådan. Det er jeg glad for at høre. Jeg synes altid, det er interessant, hvor meget fokus der er på at få venner, som om man skal have 10.000 venner i et land. Men sådan er det ikke i virkeligheden. Sådan er det aldrig. Man har måske 2-3 virkelig gode venner, som man hænger ud med, som man snakker med. Så jeg synes ikke, man skal være alt for fokuseret på at få mange venner, når man er i et andet land. Fordi jeg kender virkelig mange mennesker nu i Argentina, men det er ikke alle af dem, som du ved, ringer til mig, eller skriver til mig, eller deler deres liv med mig. Det er meget sjældent, at man finder sådan en person, synes jeg. Ja, men jeg tror folk har så meget lyst for det, mens man flytter. Fordi man har sagt farvel til alle mine venner og familie måske, og har besluttet sig at starte nu. Så der er en fokus i hjernen at finde en social netværk og finde folk, at man kan tro på. Så selvfølgelig. Tro på, eller støtte. Stole på. Stole på, ja. Som folk, som man kan have tillid til. Ja. Som man kan have tillid til. Yeah, of course, you've left your own country, everything is fresh, you need a network, you need people around you. Jeg synes bare, at man skal fokusere på at få venner, og ikke på at få danske venner. Selvfølgelig er det fedt, hvis man møder en dansker, men jeg synes, det giver meget stress, når man hele tiden tænker, min ven skal være dansk.
Hvorfor skal din ven være dansk? Din ven skal bare være din ven, en god person. Det er det vigtigste. Ja. Det er fedt, hvis du møder en dansker. Ja, jeg tror, jeg har haft sådan en idé i mit min hjerne, fordi det er normalt, jeg vil meget gerne øve mig på dansk, og jeg føler det som om, jeg skal finde en dansker at snakke med. Og det sker, men jeg har haft flere amerikanere, der har skrevet til mig, jeg mødes en sød kvinde på baren den anden aften, og hun skrev hendes telefonnummer, og sagde, at jeg kan godt huske, hvordan det var at blive helt ny i Danmark, og at ikke have venner, og at have spørgsmål, og ingen at stille dem til, så du kan godt ringe til mig, eller skrive til mig, så det var sødt. Ja. Hun lagde ikke an på dig, vel? Nej, hun var gift, og jeg mødte hendes mand også. Men det var det virkelig så, fordi... Du kan ringe til mig når som helst. Selv hvis det er 3:00 om morgenen. Det var på date, og jeg arbejder. Jeg har serveret øl til dem, og til sidste dag aften, hun kom forbi og sagde, hej, vi skal snakke. Ja. Kvinde til kvinde. Selvfølgelig. Jamen, jeg har selvfølgelig nogle danske venner, men de, som vi siger, de tog lidt tid at blive venner. Vi var ikke venner, da vi først mødte hinanden, eller en af dem var, vi blev venner med det samme. Det kan jo ske, hvis man er heldig. Men en af mine bedste venner, som bor i Danmark, han er fra Syrien. Så det er sådan, det er lige meget, hvor man er fra. Det er bare vigtigt, at man har en connection med en person, og man kan sådan stole på hinanden. Ja, jeg har opdaget, at København er meget mere international, end jeg har troet til i begyndelsen. Jeg vidste det, men det er en overraskelse. Ja, det er faktisk det. Og hvad med det, man kalder kulturschok? Har du oplevet det? Ikke så meget. Jeg tror måske det skal ramme mig snart, fordi jeg siger, at jeg har ikke oplevet den. Måske er det bare fordi jeg er stadig i bryllupsrejsfasen. Yeah, du har sendt et link til mig. You sent a link to me where it gave you this, they've called it Expat Justering Cyklusen, the cycle of adjustment for expats. And the first stage is bryllupsrejsefasen. Yeah. The honeymoon phase. Og du har kun været der i 2 måneder, så det passer nok rigtigt, at du er stadig derhen. Ja, faktisk det var en anden amerikansk expat. Jeg mødes under frivilligt arbejde, kan man sige. Så hun har sagt, hun er gift med dansker, men hun har sagt, har du oplevet den op og down og op og down og op og down med at blive expat? Og hun sagde, at jeg skal sende dig en lille chart, fordi det kommer i bølger, måske kan man sige. Comes in waves. At man føler sig helt på toppen. Man er på bryllupsrejse, honeymoon, alt er god. Man er lige flyttet, og alt er just all amazing. Fantastisk. Og har du det link? Fordi jeg har mistet det. Jeg bare googlet like expat, Okay, jeg lige se om det kommer, hvis jeg culture shock chart or something. Der er så mange billeder af det. Men det kommer, at man er på toppen, altså nu, og man oplever noget galt. Det er kulturschok, så man føler sig helt, måske... Jeg har fundet denne hjemmeside, og de har skrevet her, initial kulturschok. Det er det, der kommer næst. Initial culture shock, when the honeymoon phase is over. Og det er der, de har skrevet, lad mig lige se, det er på engelsk, så... de skriver, at man bliver måske en lille smule irriteret over de forskelle, som man kan se.
Så lige nu, du snakker om kun positive ting, men det kan være, at det kommer et tidspunkt, hvor der er nogle små ting, som begynder at irritere dig lidt. Ligesom danskerne er lidt kolde, de siger ikke godmorgen, og den slags ting. Og man kæmper med regeringen, eller, det er svært at finde ud om CPR-nummer, og gøre det rigtige system. Bureaukratiske ting. Så har de skrevet, så kommer der en overfladisk justering. A superficial adjustment. Og de skriver, at du finder ud af, hvordan du kan håndtere det. You sort of find a way of dealing with it. You live in a bit of a bubble, like you feel safe in this area, so you don't go out of that area. Man forstår, hvordan man kan købe ind i en sådan en visa supermarked, eller man har rutiner, alt er okay, hvis man ikke går ud fra det. Jeg kan huske, at jeg hernede, det var en købmand, det var den første, jeg prøvede, så de sådan lærte mig at kende. Men så følte jeg, at det var lidt svært for mig at gå over på den anden side af vejen, og bruge en anden kiosk, som de kalder dem, fordi de ikke kendte mig. Så ligesom, jeg var inde i min lille boble. Det er trygt. Jeg kan gå herind, fordi de kender mig. De ved, at jeg ikke er så god til spansk og bla bla bla. Så det var som om, okay, jeg har justeret mig lidt. Så det var den der overfladiske ting, hvor jeg syntes, nu går det godt. Men lige pludselig, så finder man ud af, men jeg er stadig bange for at tage ind i et andet supermarked. Så jeg er slet ikke integreret. Jeg føler mig lidt som det er, hvor jeg er, fordi jeg skal rigtig klare mig, før jeg laver en opkald, før jeg ringer til kommune. So I have to psych myself up first. Do some karate chops before you make the call. That's what I used to do. I still do it now sometimes before the podcast. If I feel nervous, I breathe out really loud and do some karate punches. Try to prepare myself. But I was living in this bubble here where I was going in one kiosk because that was the first place I went. I got to know them, and they sort of knew me, knew I weren't good at Spanish. But then I noticed I'm still scared to go across the street to the other one because they'd never met me before. And it took me a few weeks to do it. But then I did it, and now slowly I've started to... now I realize that don't really care about going anywhere. So that's great. I've sort of reached that, what do they call it here? Overfladsjustering, kulturchok. Du er integration. Måske tæt, jeg er sådan ikke integreret helt, men jeg tror måske, jeg er tæt på det. Men jeg har haft flere år i Argentina i virkeligheden. Og det er simpelthen en oversimplifikation måske i processen, og for nogle mennesker kan det være meget stærk, og for andre er det ikke så stærk, måske. Ja, selvfølgelig. Så. Og hvad har gjort din flytning nemmere eller mindre stressende? What's made your move easier or less stressful, would you say? Jeg vil sige helt sikkert, at jeg allerede kan lidt dansk. Fordi det åbner meget samtaler med folk, og jeg føler mig som, jeg kan gøre det. Og jeg føler mig ikke så usikker at ringe til en person, eller spørge. Du gjorde arbejdet, før du flyttede. Så jeg føler heldig, fordi jeg tror, det vil være helt mere stressende og hårdt at flytte uden at forstå dansk. So just learn the language. That's why we're all here. That's why we have a podcast. So. Og en ting, jeg har prøvet at gøre, er at bare hoppe ind. Så jeg tænker, hvis jeg venter at gøre noget, så bliver det bare svært at gøre det. Så man skal kaste sig ud i det. Så hvis jeg er lidt bange for at købe ind, så skal jeg bare gøre det, og derefter det bliver nemmere og nemmere. Og så fra den første dag prøver jeg bare at gøre det. Tale dansk og snakke med andre.
Hvad som helst. And some of the a very practical thing is having these little phrases that we've had many times on the podcast. Things like, hvad sagde du? What did you say? Hvad siger du? What are you saying? Or jeg forstod ikke, hvad du sagde. I didn't understand what you said. Kan du gentage det? Can you repeat it? These phrases are like, should be your best friends. They're so underrated, I think. Ja, jeg har haft så mange situationer, hvor en person bare snakker dansk hurtigt til mig. Yeah. Og fordi jeg ikke har like expected it, hvordan siger jeg, forventet det, så er jeg ikke klar til at svare. Så jeg siger altid, kan du gentage det? Og det gør det. Og jeg siger, jeg er i gang med at lære dansk, så kan vi prøve på dansk, så skal det gøre det. Yeah. Fedt. Vi holder lige en pause, så er vi tilbage om 1 minut på DanishTube kastet. Thanks again for listening to this Learning Danish podcast for you, the Danish learner. If you didn't know it, I do actually teach Danish. That is my full-time job. So if you are on the lookout for a cool Danish teacher looking to improve your skills or maybe just fine-tune your language, get in touch with me. Write to danishtube.rocks@gmail.com. I would be super happy to hear from you and to help you on your Danish language journey. Vi skal give et shout-out, og jeg giver et shout-out i dag til vores Skype Room homies. Du ved, every week we have this meeting on Skype at 9 p.m. Danish time every Tuesday. I couldn't make it last week, but Brooke, you hosted, and I heard it went really, really well. Well, I mean, it's just a chat. I mean, it's not anything like hosting as such. It's just a lot of fun. We use pictures to describe pictures, try to learn some Danish, or we talk about what's going on in the world. We play some games, and it's just been great to see this little community build slowly. I think we have around 30 people in the group now, and usually every week around 4 or 5 people join. So it's great. So I want to say thanks to everyone for being a part of it. Yeah. Otherwise, we have a question. Skriv og spørg, det har Alex gjort i denne uge på Instagram. Alex wrote to us asking, how do I start using this language without fear? We've been talking a bit about this, I guess. He understands a lot, but he still feels limited when speaking and trying to take part in conversations. Do you have any tips? Well, I just mentioned this tip of having very, very clear questions, practicing those questions like no tomorrow. So you know very specifically how to say, can you repeat that? I didn't understand, or what did you say? I didn't get it. I think that's really great, because sometimes people like talk quickly to you and then you just get overwhelmed. You don't know what to say, and then you just like freeze and don't say anything. So it's better to just accept that you don't know everything. Accept that you won't always hear what somebody says. And also remember that that happens in your own language, which I've mentioned many times. You know, somebody can say something to you in your native language and you're like, what? What do you say? What are you talking about? So it's not only in a foreign language. But what about you, Brooke? You have any other tips regarding using it without fear? No fear. Man skal bare gøre det, og forstå, at man vil tage fejl, mange fejl, og det er helt okay. For det meste folk, hvordan siger man, Liam, like don't care? Ligeglad. Okay, ja. For det meste folk er ligeglad, hvis man tager fejl. Og du kan godt sige, jeg lærer dansk, jeg er i gang med at lære dansk, jeg vil meget gerne prøve på dansk og snakke på dansk, og jeg tror for det meste folk vil gøre det. Og det virker som om folk danskere er meget glade, at man prøver. Ja, de er glade for, at man prøver at bruge deres sprog. Ja. Selvfølgelig. Det er et lille bitte sprog, og det er meget sødt. Ja, jeg har haft mange dejlige samtaler på baren nu, og bryggerier nu, på dansk. Og nogle gange er det så svært at forstå hele samtalen. Og jeg kan mærke, at jeg forstår det mest. Og det er nogle gange, jeg har tabt tråden. Og jeg skal bare sige, jeg kan ikke forstå, hvad du har lige sagt. Kan du gentage det? Så. Ja.
just to give another double shout out, another woman learning Danish, Claire, she's told me a story about being at work and Dane speaking for 15 minutes, and then one guy turning to her and saying like, did you understand? And she's just been like, what the fuck? You've been speaking 15 minutes and you've just like pretty much ignored me throughout the conversation, and then you've asked me if I understand. And she felt just like, what's going on, like lost in the conversation, you know. And to give a shout out to her, like, this is exactly what you need to do, is not be afraid to say, look, I didn't follow, I didn't get it. Yeah, happens to me all the time in Spanish. My friends turn to me and they're like, you understand? No, I don't understand shit. Yeah, I know. You have to like be a little humble and just realize sometimes it feels a little embarrassing, but just get over it and just be like, I want to participate. I just am having a little trouble. And I think most people will help you out. Yeah. Og jeg kan også sige, da jeg begyndte at undervise i dansk, der syntes jeg også, at jeg skulle vide alt. Hvis nogen spurgte mig noget, og jeg ikke kendte svaret, så ville jeg tænke, shit, jeg ved det ikke, og jeg vil føle mig sådan lidt stresset. Så skal jeg prøve at skjule det, du ved. So I tried to hide that I didn't know the answer if somebody asked me something. And it's been a process of understanding, like, that's not actually the most important thing. Like, you can't expect me to know everything. I don't know everything. What? This is why I'm coming here. No, Brooke asks me questions all the time that I don't know the answer to. Yeah, the last podcast, I did get an answer, but I still am very lost on that. But thank you for asking. Yeah, it's a weird one. It's a weird one. So even a native couldn't give you a clear answer on that one. So that's a little bit of comfort. But yeah, it's like, it's so important to remember that nobody knows everything, and it's fine. Yeah. You have to be so open. I learned stuff during the podcast, during classes. You know, I also learn. So. And one thing also, Alex, maybe is like another friend here has said that they specifically asked a Danish person at their work if they could like have an hour every week or whatever where they have lunch together and only speak Danish. So maybe you can have a friend who is willing to do it, or 15 minutes every day or whatever, or you have, even if maybe it's not a Danish person, maybe it's another, I don't know where you come from, but maybe it's another person from another country, and you just agree to speak Danish to each other, and it's okay. You make a lot of mistakes, but at least you're practicing. Yeah. If you're lucky, you can find somebody who's willing to correct you and do it in a good way. Så vi fortsætter. Det med at flytte et andet sted er bestemt ikke for alle. Moving to another place isn't for everyone. Nogen ville nok aldrig kunne forestille sig at bo i et andet land end det land, de var født i. Some people could not imagine themselves living in another place apart from the place they were born in. I think of my mother, for example, like she would never move to another place. På den anden side er der mange, som bliver tvunget til det, grundet for eksempel krig. Many people are forced to it, for example, for war. So that's a completely another scenario. Men hvis vi nu tager dig, Brooke, som eksempel, hvorfor flytter man væk fra sit hjemland? Hvorfor vælger du at gøre det? Ja, jeg også har tænkt meget på, at det er ikke en valg for nogle mennesker. Et valg, man skal, fordi man flytte fra krigen, eller man skal have et job. Ja, det var bare, at vi søgte eventyr måske, og nye oplevelser. Og jeg har altid ønsket mig at bo udenlands. Da jeg var yngre, så var det Australien, og Australien, og nu finder jeg mig i Danmark. Og, Did you meet any koalas in Australien? Ja. En har tisset på mig fra træerne. Tisset på dig? Ja. Betyder det, at han kunne lide dig, eller at han kunne dig? Ja, måske er det god held og lykke, kan man sige. Ja, måske held. Heldig. Jeg er heldig. Held og lykke, det betyder good luck. Good luck, yeah. But just when you give somebody good luck, hey, good luck today. Held og lykke. Ja. Sådan. Ja, så det var bare fordi vi vil flytte. Sådan, so it's adventure and experience. Men der er mange folk, jeg har mødt her i Danmark, der har flyttet for kærlighed. Det er like love refugees. Love. That's a big one. I hear it a lot, you know. I've got a Danish boyfriend, I've got a Danish girlfriend, that's why I've moved. Næsten det er godt, det er hvert dejligt. menneske, og mange siger,
hvordan er du her? Fordi du er ikke en kærlighedsrefugee. Nej. så ja. Din kærlighed er for Danmark Ja, og det jeg danske sprog, er... så det er du også på en måde. Ja, det er jeg. Jeg er forelsket i Danmark. Ja. Sådan. Jeg håber, at Danmark ikke er utro over for dig på et tidspunkt. Danmark, det er et skidhoved. Og hvad er fordelene af disse eventyr og oplevelser? What are the advantages of these adventures and experiences? Thanks for listening to DanishTube podcast. If you want to get more involved in the DanishTube world, you can do so over on Patreon. By supporting my work, you will automatically be in the monthly book club. You'll be added to a private group on Discord where you can chat with other learners or just share some funny memes, share some Danish links. You will also get other bonuses like weekly slang updates, Danish exercises, both bonus videos and bonus podcast episodes. Follow the link to Patreon in the description to learn more. Like alt er nu. Alt er nyt. Alt er nyt. Everything is new. Man kan starte igen. Starter på en frisk, sådan. Ubegrænsede muligheder, kan man sige. Det føles som om det er Unlimited possibilities. Men det er interessant, fordi når man flytter, man står i en mellemrum, kan man sige. Man har sagt farvel til alt, at man kender, og der er ingenting at holde fast til. Hold fast i. Nothing to hold on to, but what do you mean exactly? Det kan være lidt skræmmende, fordi alting er nu, men ingenting er kendt. Så, men jeg har læst, at det er præcis på det tidspunkt, at man kan udvikle sig mest. Selvfølgelig. Man kan være, hvem man vil. Ja, man er meget sårbar. Sårbar, ja. Når man flytter til et nyt land. Men der er så mange muligheder at udvikle sig. Så. Jeg ved ikke, om det er et citat, der findes, men nu skriver jeg dit navn. Et citat af Brooke Fossey. Alt er nyt, men ingenting er kendt. Det er smukt sagt. Tak. Everything is new, but nothing is known. What? It's not that deep, ikke så dybt. Hvad med ulemperne, eller de største udfordringer? The biggest challenges, and we've talked a bit about making friends, but what else might it be? For mig er det at sige farvel til venner og familie, og at blive så langt væk fra dem, hvis der går noget galt, kan man sige. Hvis noget går galt. Noget går galt. Så det er bare at savne folk, det kender dig dybt, måske. Selvfølgelig, ja. Ja. Det kan være svært. Ja, det er ikke så meget at gøre, men heldigvis har vi internettet og FaceTime og WhatsApp og alt det her, så... Ja, det er ikke så svært i disse dage. Men det er svært også at flytte med børn, tror jeg, fordi man er ansvarlig for flere mennesker end kun dig selv. Så det er svært. Jeg var alene, da jeg rejste, så det var meget nemmere, måske for mig. Det er svært at finde ud på skolen, og bare føle sig, som man gør det rigtige ting. Okay, og så i forhold til kulturschok, hvor længe tager det at falde til ro, synes du, efter man flytter? Du er stadig i rejsefasen, så det er måske lidt svært at sige. But how long do you think it would take for someone to really, find peace, feel at home? Okay, det må være meget forskelligt for hvert menneske. For mig, når jeg flytter til et ny by, for eksempel i USA, det tager mig måske 1 eller 2 år, før jeg føler som jeg er en del af et sted.
at jeg begyndte at have rutiner og venner, og alt er ikke så nyt. Men det ved jeg ikke i Danmark for mig, eller for andre. Hvad siger du til det? Du har mere erfaring med det, tror jeg. Jeg var lidt chokeret, at du sagde 1 til 2 år, bare hvis man flytter til en anden by i sit eget land. Ja. Det er lang tid, men jeg tænkte også det samme faktisk. 1-2 år måske. Især hvis vi kigger på de der faser, som de skrev på den hjemmeside. Synes det passer måske meget godt, når det har skrevet. Og at nå integration, det tager selvfølgelig flere år, tænker jeg. Ja, I mean, man skal også spørge, hvad betyder integration egentlig? Fordi det betyder forskellige ting måske for forskellige mennesker. Men hvis vi tænker bare at have faldet til ro, at føle dig trygt og alt det der. Ja, jeg tror det tager år for at få en social netværk, tror jeg, og at finde måske et job, du kan godt lide, og at organisationer, man vil, og foreninger, man skal tage ind til. So it can take you 1 year, 2 years, just you have to stick with it. Don't expect after 3 months or 6 months when you're out of the honeymoon phase, which I'll check in with you. Det skal det. 3 months time. Jeg glæder hele podcasten. Ja, måske. Jeg hader Danmark, det er så koldt. Danskerne er kolde, de siger ikke godmorgen til mig. Vil du så sige, at du er expat? Vil du kalde dig selv for en expat? Det føles som om det er en loaded word. Det lyder lidt for højbrunnet, kan man sige. Like highbrow. Okay. Fordi der er mange ord, der betyder det samme. At man har forladt sit eget land og bor i et nyt land. Mm-hmm. Så ja, det passer. Jeg er expat, men jeg er også indvandrer og whatever this other word was you had, udlænding. Udlænding, foreigner. Ja, jeg er dem alle, kan man sige. Ja. Det er svært at sige, hvor jeg hører til nu. Ja. Jeg er mellem alting. Altså teknisk set, det med at være expat, det er når en person flytter til et land, men de har også planer om at rejse igen. Rejse tilbage. Ved, det er midlertidigt, it's temporary. Ja. Og da jeg var i Danmark for eksempel, følte jeg aldrig, at jeg ville flytte. Og måske har du noget i baghovedet, at du vil flytte, men det er også som om, at det er ikke noget, som du planlægger sådan rigtigt. Sådan, jeg skal flytte. Der er mange, som flytter til et andet land, men de ved, at det er midlertidigt. Jeg er kun her, mens jeg studerer. Og så og det har et job, og det ender, det slutter på et tidspunkt, Så på den måde, er der en forskel på expat og udlænding, synes du? Ja, så er en expat en person, der vil ikke blive, måske. Person who's not staying. Eller det kunne måske have en forskellige, hvad er det ord på engelsk? Different outlook. Tilgang, perspektiv. Synspunkt. Ja, måske. Så måske vil det ikke har lyst til at blive en del af et sted eller et land, fordi det vil godt, at de skal flytte igen. Det kan være. Og hvad synes du så om ordet udlænding? Kunne vi ikke erstatte ordet med et ord som verdensrejsende? Ja, vi skal bare gøre det. This word foreigner, I think it has like a bit of a weird det er lidt dårligt. Det lyder som, there's like a connotation about, måske you're about being an outsider. Hey, you're not from around here, right? Det betyder outsider, helt sikkert. Og jeg tror, det kommer an på, hvem bruger ordene. Så der er nogle stereotyper forbundet med disse ord og fordomme
om dem. Og jeg tror, der er mange, der har en idé om, hvem er en udlænding. Ja. Så. Og hvad kunne det være, for eksempel? Hvis du skulle, sætte dig ind i en dansk hoved, måske. En politiker. Jeg tror, det handler om måske folk, der er indvandrere, men en særlig slags indvandrere, måske. Folk har en idé om, jeg tror, det er lidt racist. Interessant. Det er racisme om det, måske. Ja. Så. Og hvad med, hvis vi nu sammenligner ordene verdensrejsende og verdensborgere? Er der en forskel der? Ja, verdensrejsende måske har et hjem, som de vil vende tilbage til os. Måske de elsker at se verden, men de har planer at komme tilbage. Og en verdensborger måske har en tankegang, at de bor hele verden uden grænser. At vi er alle det samme folk. Ja. Ja. Det er vi selvfølgelig ikke, heldigvis. Vi er ikke det samme 100%. But being a world citizen. I kernen er vi det samme, ikke? Vi skal, jo, det er vi sådan set. Ja. Vi har alle brug for det samme. At blive lykke og at have kærlighed og at arbejde jeg kan virkelig godt. ikke lide de bureaukratiske ting i verden. Og jeg kunne for eksempel forestille mig en verden uden disse begrænsninger. Could you imagine a world without grænser, literally borders og bureaukrati? Ja, det kan jeg jo. Det vil være virkelig dejligt. Men man kan bare bo hvor som helst og elske hvem som helst og bevæge sig let rundt uden bureaukrati. Det er lidt dumt i virkeligheden. Ja. Hvis man tænker, for eksempel, du må ikke købe dette sommerhus, fordi du var ikke født inde i dette land. Det ved jeg ikke. Nogle dumme ting, som kommer. Ja, der er mange regler. Jeg har det svært med det. Det er mange regler i Danmark omkring... I alle lande. Ja, ikke kun Danmark. Ja. Ligesom hvis du vil... Jeg ved ikke, hvordan det er i USA. Det er nok svært der, men jeg har ikke oplevet den, så... Nej. Nej. Det er selvfølgelig nemmere i nogle andre lande. Jeg tror i Sydamerika, at man er sådan lidt mere afslappet måske. Men der er nogle ting, man skal gøre. Man skal vise for dem slags. Jeg synes bare, at det gør det svært. Det er det, jeg ikke kan lide. Når et land gør det svært for folk at integrere. Du skal have det her og det her og det her. Du skal have en stor mængde penge. Du skal have dette job og bla bla bla. Ja, på en side, Danmark gør det svært for folk at integrere. Det kan ikke have en sommerhus eller få pension eller hvad som helst. Men på den anden side, lige så snart man kom ind, begyndte man har muligheden at tage dansk lektioner gratis, og skolen, tror jeg, har en proces at integrere børn, det ikke snakker dansk som først modersprog. Yeah, I think that's a given. Like if you want people to come to your country and to contribute to your society, you should the least you can do is teach them your language, like help them. Vidste du, at det ikke var gratis på et tidspunkt? Det blev sådan, man skulle betale. Det var, og derefter det var ikke, og nu er det. Ja, man skulle betale. Jeg synes, det var så latterligt, at de vil have, at folk skulle betale. Så jeg er faktisk meget glad for, at det nu er gratis igen. Ja. Fordi der er mange mennesker, som ikke har mulighed for at betale for sådan noget. Man skal betale en depositum, men hvis man
fortsat med klasserne, tror jeg, man får det tilbage. Okay, ja. Det er bare for, at du ikke går igennem alt den der registrering, og så dukker du ikke op. Ja. Mm-hmm. Okay, fedt. Vi skal ende med noget, som jeg kalder genial eller gal. Brilliant og crazy. CPR-nummeret, er det genialt eller galt? The CPR number, oh is my that God. Brilliant or is it crazy? Jeg vil så meget sige, det er galt, men jeg tror, det giver mening. Så det er begge to, men det er genialt. Det er genialt. Det er måske begge to. Det er både genialt og galt. Fordi det er meget organiseret. Det fungerer. Systemet er, det fungerer. Men så kommer det med en masse overvågning, som man måske ikke det er så mange codes nu, og passcode, adgangcodes. De ved, hvornår du skider. Ja, og de ved, de ved, hvad for nogle farver bukser du har på. De ved alt om dig. Jeg er overrasket over, hvor forbundet alting er. Man skal altid bruge den codes, og det har givet mig en nem ID, og nu skifter det til mit ID nu. Mit ID, Så, Ja, det var så dumt, at det hed nem ID, fordi det var intet af det. Altså, det var ikke noget del af det, som var nemt. Det hedder nem ID, men det er ikke nemt. Ja. Pisser svært. Så nu er det mit ID. Nu er det mit ID, og det er stadigvæk ikke nemt. Selvom det hedder mit ID. It's not easy, it's just yours now. Yeah. We figured out, oh yeah, it's not easy, so we changed the name. Now it's just yours, but it's the same shit. Good luck. Stillezonen i toget. Quiet zone in the train. Genialt. Det er genialt. Jeg bruger toget ikke så meget, men ja, det er genialt. Jeg er enig, fordi nogle gange, så har man bare lyst til at slappe af. Man vil ikke høre på noget pis. Man vil ikke høre på eller de fulde mennesker i toget. Og det er sjovt, fordi selvom man måske er fuld, så respekterer man stillezonen. Jeg er pisser fuld. Nej, det er stillezonen. Vi skal lande. Undskyld. Ja, undskyld. Det er sjovt, men det fungerer. Flaskeautomaten. Genial eller gal? Det er genialt. Jeg har ikke brugt den. Jeg har en masse dåse, og jeg skal prøve. A lot of money in the bank. Mange kroner. Jeg synes også, at systemet er genialt, men jeg kunne ikke lide at bruge automaten. Hvorfor det? Fordi den stinker. Fordi man bliver klistret til gulvet. Der er normalt øl over det hele. Så går man sådan. Og så er der altid plastikposer, som er lidt våde og sticky. Det er lidt klamt at bruge automaten. Det er helt grimt. Ja, det er totalt grimt. Måske sætter jeg vores udenfor ved siden af skraldespanden for en anden. Det kunne være sødt. Ja. Okay, sidste eksempel, det er toilets. Og det er det her lille bitte badeværelser, hvor man har et brusebad over toilettet. Det er ligesom at være i et skab. Er det genialt eller galt? Helt galt og dysfunktionalt. Ja. Man kan skide og bade på samme tid. Man ville tro, det var en god idé, men det er det ikke. Man skal tage toiletpapir ud hver gang. Ja, det er rigtigt, ja. For fanden. Det savner jeg ikke, Danmark. Jeg har haft et badeværelse sådan før. Nej. Jeg går ud fra, at du ikke har sådan et badeværelse. Nej. Nej, du er heldig. Du er meget heldig. Men vaske er altid virkelig små i Danmark. Ja, det ved jeg ikke. Måske har danskerne nogle små hænder. Du ved, hvad det betyder. Ja, det er høje, men de er små. Det ved jeg ikke. Det siger man, du har nok set den der al-ting, du ved, når man laver den der. Det har du set før, ikke også? Ja. Ja, det passer. Fedt, vi har nået slutningen af episoden.
Det er lidt ærgerligt. Jeg hyggede mig rigtig meget. Også mig. Så siger jeg bare tak for i fordi dag. du har haft mig tilbage på podcasten. Det var sjovt. Jeg er meget glad for, at du er tilbage. Jeg håber, at du vil være med en anden gang. Vi ses. Ja, tak for i dag. Hej. Så tak. Hej hej. DanishTube. Det er mig og Brooke, der skriver, planlægger denne podcast. Emnet er aftalt mellem mig og gæsten. Den er optaget os, redigeret af mig, og nu er det jeres. It's me and Brooke that write and plan this podcast. The topic is agreed between myself and the guest. It's recorded by us, edited by me, and now it is yours. If you'd like to support our work, get transcripts, exercises, join our book club, live chat and more, please head over to Patreon and find DanishTube, where you can do all the above. Alternatively, you can subscribe within the Apple Podcast app for bonus episodes as well as via DanishTube.com. If you're interested to be a guest on the show, please write to Brooke at brooke.fossey@danishtube.info. If you are interested in private lessons or just want to get in touch and say hi, write to me at liam.john@danishtube.info. All the links and information are also in the description. Tak for denne gang, og vi ses i den næste. Thanks for now. See you in the next one.